Så skal vi til næste. Ej, hvor veloplagt. Hvad har du gjort ved dem? Ikke noget. Hallo, op! Undskyld, jeg forstyrrer. Slap dog lige af. Sune Nielsen, kom ind til kontoret. Undskyld, jeg vækker dig. Sov du godt i stolen derinde? Ja. Der er lidt varmt her. Tænder lige lidt. Sune, nej. Sune, kan du ikke lige få noget af det op? Det er det største fjols. Ja, jeg ved det godt. Sune, du vil jo godt være musiker og sanger og leve af det. Ja. Tak for hjælpen. Hvordan bliver man det? For det første skal du lave egen melodier og tekster. Ja. Har du prøvet det? Jeg har prøvet at lave egen melodier og tekster, men... Hvad? Der er langt endnu for at kunne leve af det. Ja, okay. Men du startede dog på et tidspunkt, det kan vi jo se her. Der er du, ja, hvor gammel er du der? 2 år. 2 år? Ja. Det er ret voksen 2-årig, men det... Med din første guitar? Ja. Ja. Hvad spillede du på den? Se en lille katte, killing, Peter Edderkopper og de der. Ja. Det var de første hits. Yes. Hvad gik du så videre med? Har du fået undervisning i guitar? Ja, det har gået til over 10 år. Ja. Du har valgt en kunstner i aften, som vi nok må sige også kan spille guitar, kan måske også skrive lidt sange selv. Fortæl lidt om ham. Ja, han har jo været på banen i, jeg ved ikke hvor mange år. Han startede i 1969. Ja. I en popgruppe, som hed Gasolin. Ja, Gasolin, ja. Ja. Du har fulgt ham i 17 år. Ja. Man kan godt sige, at du har været en kraftig fan af ham, ikke? Jo. Ja, er noget med en fanklub også? Nej, så noget vil han slet ikke have med at gøre. Nå. Okay. Skal vi afsløre, hvem du skal være i aften? Ja, det synes jeg. Hvem er det? Kim Larsen. Kim Larsen! Sune Nielsen som Kim Larsen! Hej venner og alle de andre glade drenge. Oh.
Forfærdelig mange tak. Så kom vi unægteligt til Danmark. Meget dansk, og smøgen er også på rette sted. Og dommer Mikael har ordet. Dit kropssprog er fuldstændig utroligt. Det er Kim Larsen, der står der. Og når du synger, selve din stemme, det er næsten Kim Larsen. Der skal være lidt mere stor, løs underkæbe. Men du er jo ikke født med sådan en stor flab, og det er du måske i virkeligheden lidt glad for. Ja, jeg vil også sige, at jeg synes, at stemmen, jeg synes, det er uhyggelig slående lighed. Det var sådan så til prøverne her i eftermiddag, der troede, det var originalen, og det var playback, de spillede. Jeg synes virkelig, det er flot. Og som Michael siger, så synes jeg også, at mimikken, den er virkelig godt fanget. Det kunne måske godt have været endnu mere overdrevet, men jeg synes, det var virkelig godt. Tak til dommerjuryen for disse ord. Vi holder en kort pause, men vi er tilbage. Vi har tre tilbage i konkurrencen. Vi ses. Så skal det snart afsløres, hvem der vinder. Hvis I bare er halvt så spændt som mig, så er jeg dobbelt så spændt som jer. Her kommer dommerne med afsløringen. Og jeg vil straks give ordet videre til Michael. Den ubestikkelige jury har haft den næsten umulige opgave i aften at skulle vælge en vinder. Og det var meget, meget svært, fordi vi synes faktisk, at alle de optrædende var helt klare vinder. Men vi skulle jo tage en beslutning og vælge en vinder, men vi skulle også vælge en nummer to. Og som toer i aften, og dermed med mulighed for at gå videre, få en plads i finalen, har vi valgt Bryan Adams, Jens Peter Clausen. Og nu, mine damer og herrer, aftens vinder. Selvom det var meget, meget tæt i aften, så har vi alle sammen peget på den samme vinder. Og jeg vil gerne på mine og mine kære kollegers vegne begrunde vores valg. Kunstnerens kendskab til idolet er helt tydeligt, og der er en slående lighed i stemme og mimik. Disse ting lagt sammen med en overbevisende sceneoptræden har givet os alle et fremragende og præcist billede af. Og nu kommer det altså. Aftens vinder er Kim Larsen, Sune Nielsen. Sune. Sune, stort tillykke. Skal du nu ud og spille Kim Larsen eller Sune Nielsen, eller hvad sker der? Det skal være sådan en blanding. Har det godt? Jeg kan slet ikke beskrive det lige nu. Jeg er helt oppe at svæve på en lyserød sky. Godt, Sune. Vi skal selvfølgelig høre vindermelodien igen. Det er klart. Skal vi ikke det? Jo. Helt klart. Sune, nu tager jeg den her fra dig. Du får en mikrofon, og som... Nej, hvor smukt og stativ. Og som afslutning på denne her aften skal vi selvfølgelig høre Sune Nielsen lave Kim Larsen om 100 år, men den kommer altså med det samme her. Og jeg vil godt takke for i aften. Jeg synes, det har været forrygende aften. Gode talenter. Vi er tilbage næste søndag med 5 nye og en vinder og en toer. Og Sune, aftens vinder, Kim Larsen om 100 år. Værsgo. Så bad it.
selvfølgelig sige tralala, hvor er det nemt. Om hunden rådde om, er det hele glemt, ja. Men det sker, man kommer til at tænke på, hvad der vil ske, og hvordan det skal gå. Ah. Er der stadig noget om det, de siger, når de siger, at to og to er fire, eller er det bare noget, de siger? Tænk, hvis man kunne komme derude med en tidsmaskine, så skulle jeg spørge fra dem derhjemme, Kai Werner og alle de andre glade drenge. Oh. Er der stadig sprut og seroter? Er der stadig noget af det, der dutter? Er der stadig rækker på en polka? Søndagsfilmen er på vej. Sylvester Stallone siger stop, eller min mor skyder. Og når hun har skudt, løfter vi lidt af sløret for, hvad du kan se frem til i november på TV3.